Hej, velkommen tilbage til Stuens Broderier, og velkommen i min stue. Ja, jeg er trukket ind i stuen, fordi jeg har gang i en hel masse inde i mit hobbyværelse. Det lyder lidt skørt, noget for et hobbyværelse, men ja, der er faktisk ved at blive sorteret, eller hvad skal man sige, sådan gjort, ja, ordnede ting og sager derinde, efter vi er flyttet ind. Fordi vi er jo flyttet ind her i lige før jul. Der har været lidt kaos, vil jeg sige. Men velkommen. Og ja, det er jo blevet maj måned. Og vi har fået sommer. Det er simpelthen bare lækkert. Det blæser måske lidt rigeligt her på vores kanter, i hvert fald i Kolding. Men hold op, hvor er det lækkert. Det bare er ved sommer og sol, og man kan gå i t-shirt og shorts, når man er ude og gå tur, og sidde på terrassen og ligge og tage sol. Og simpelthen fantastisk. Men jeg har stadigvæk fået broderet en del, så og jeg har jo skrevet en seddel med de ting, jeg ville vise og sige og sådan noget, og den er blevet væk. Og det har jeg lige opdaget nu, og jeg har det bare sådan, jeg magter ikke at stresse rundt for at finde den. Så vi må tage det lidt på gefyl og bare gå derud af. Den sidste video, jeg lavede, det var i april, tror jeg, og jeg tror nok, vi snakkede om, hvad jeg havde lavet i marts. Så jeg har selvfølgelig lavet noget i april, og jeg er i gang med at lave noget her i maj. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil tage det som sådan en samlet periode, og sådan, hvad har jeg syet på, og opdatering på de der projekter, jeg snakkede om i den sidste video, hvor langt jeg er nået med dem, og så også, hvad jeg sådan sidenhen har syet på. Og så har jeg et par nye, som jeg godt kunne tænke mig at vise jer. Ja. Så lad os starte med... Jeg skal have den her tætter på mig. Hvis jeg kan. Jeg skal sidde og række helt over. Ja. Lad os se. Og nu kan jeg ikke huske rækkefølgen i videoen der, så jeg tager dem bare lige som det er i rækkefølgen her. En som jeg... Nej. En som jeg viste jer, det var en, der hed Frida. Et Barbara Anna design. Denne her. Et som jeg har fået i et blad. Faktisk magasin. Jeg lige sætte ind, hvor langt jeg var der sidst. Det er sådan lidt, hvor man tæller. Så har jeg taget sting med den her? Muligvis ikke. Det tror jeg ikke, jeg har. Hvad har jeg syet på den? Det ved jeg ikke. Det er det her, jeg har syet. Så jeg har fået blomsten færdig, og har fået hendes ansigt færdig. Så er det på en anden blomst, tror jeg det er. Ups. Og så valgte jeg at lave noget backstitching rundt om blomsten, og det ved jeg stadigvæk ikke rigtigt, om jeg har fortrudt, men det er fordi oprindeligt så skulle den have været syet på sådan noget beige stof, og det havde jeg ikke, og så tænkte jeg, nu syr jeg bare på hvid, og så synes jeg, at den blomst, den forsvandt en lille smule. Jeg ved ikke rigtig, jeg piller det op endnu, det må vi se. Og hendes hudfarve er også kommet til at se en lille smule mærkelig ud, fordi den jo bliver syet på hvidt, så ligesom så ser hun meget grå ud, Frida, men ja, jeg tror altså ikke, jeg laver det om, jeg tror bare, det bliver sådan her. Så ja, det er det, jeg har nået her i den her måned. Jeg tror måske, at det her det var en af dem, der blev nævnt som en af de nye, jeg havde sidste gang. Jeg er ikke sikker. Den larmer godt nok meget, den pose. Så den næste, jeg vil vise, det er Bedelia Bunny fra Arty Housewife. Så lige inde, hvor jeg var. Det ser sådan her ud. Nu ser jeg ind, hvor jeg var. Den her, der har jeg lavet milepæle. På den her, der er der 6 milepæle. Og jeg har fået lavet 2 færdige. Så jeg har fået syet, synes jeg, en del på hende.
700, lidt over 700 sting har jeg syet for hende. Den søde lille Bedelia. Og jeg var nødt til at sy noget stof på, fordi jeg kunne ikke katte den i en ramme, når jeg skulle sy for neden på det her lille bitte stof. Det kunne lige akkurat, det er stort nok det stof. Så ja, jeg må lige få se, om jeg kan vise det. Her er hun. Så jeg har syet på kaninen, fået den færdig hen til bunden, og så en lille smule startet på blomsten, inde i blomsterne. Og ikke man kan se det, men her sådan et eller andet sted her omkring, der måtte jeg skifte farve, fordi jeg løb tør for den der specielle farve. Jeg synes, det er blevet kamufleret meget godt. Jeg ramte den meget godt, synes jeg. Så, ja. Men den skal nok blive fin. Jeg blev sådan en lille smule træt af den. Og det gjorde jeg, fordi at der var alt det bøvl med rammen. Jeg havde sådan en hel dag, hvor jeg bøvlede med at prøve at sy på den i hånden. Og det er så blødt et stof, så det blev bare... det blev faktisk bare rigtig irriterende at sidde med, fordi det floppede bare rundt. Og så prøvede jeg at få den i en ramme, og jeg kunne ikke komme til at sy derfor nede på det nederste af kaninen. Og så jeg endte med at sy det der stof på, og så var jeg egentlig bare i mellemtiden blevet rigtig træt af det, og så gik jeg bare videre sådan noget andet. Sådan kan det nogle gange gå. Lige nu er det overskyet. Så min hund her ligger bare lige hernede. Han nyder det. Jeg har ikke nogen mikrofon på herinde. Så jeg håber, at man kan høre mig alligevel, at der er alt for meget rumklang. Må vi se. Jeg ved ikke, om jeg skal tættere på, eller hvad skal det? Nu er jeg for tæt på. Er det for tæt på? Det ved jeg ikke. Lige meget. Den næste, jeg har syet på, og det er et broderi, som jeg bare virkelig elsker. Det er min Freddy. Freddie Mercury. Ser sådan ud. Jeg har valgt ikke at sy baggrunden. Jeg syr den på sådan et mønstret stykke stof, og det hedder 16 count. Rimelig små tern, eller hvad man skal sige. Men ja, det var det kom med. Det der mønstret stof. Og jeg syr med 2 tråde fulde fryser. Ja, altså det her broderi, det er et, som jeg virkelig holder meget af at sy på, når jeg skal sy counted. Fordi det er sådan rimelig store felter, og på en eller anden måde, så farverne tiltaler mig også bare rigtig meget. Nu kan I se, hvad jeg har lavet. Det er det, jeg siger, hov. Hvad er det til et eller andet der? Det har jeg set. Er det ikke noget fint? Det er simpelthen alle regnbuens farver, der er. Ej, jeg synes virkelig, den bliver flot. Så nu mangler jeg hans ben og fødder, og så den der mikrofonstang. Sko. Ja, så den her er jeg bare virkelig vild med. Så kommer lidt kaffepletter på. Heldigvis oppe i hjørnet. Og hvad syede jeg på ham? Jeg mener, jeg fik 1500 sting syet på ham. Nej. Det er faktisk mere. Jeg har syet 1500 på ham her i maj måned. Og så har jeg så syet på ham i april måned. Så et par tusind eller sådan noget. Måske mere. Jeg skal lige have en lille pause. Yes. Så var der så den der lille viking. Jeg kan ikke huske den. Så lige billedet ind. Og det har jeg sikkert også gjort med Freddy. Lidt. All over the place. Den lille vikinggnome var sådan et counted, som jeg købte på Etsy, og den har jeg fået færdig. Er den ikke nuttet? Simpelthen, den er fantastisk. Der var en hel del backstitching. I kan se, der er gule streger, sorte streger og sådan noget. Det er altså noget, jeg sygt udenom.
og i hans skæg, og rundt om næsen, og rundt om alle detaljer, der skulle jeg simpelthen sy rundt om. Stort arbejde. Men hold nu op, hvor jeg synes, den er blevet super fin. Jeg har lige bestilt en sådan rund ramme til ophæng, som han skal i, og så skal han op på min væg, fordi han er simpelthen bare fin. Vi mangler navn til ham. Har I godt navn? Jeg tænker Hans. Det gør et godt navn. Sådan Hans. Vikingen Hans. Yep. Så snakkede jeg om... jeg viste jer de der mini-cities. Lige se, hvor jeg var sidst. Jeg tror sidst, der var ved at færdiggøre London. Der har jeg fået syet noget på siden sidst. Jeg har fået færdiggjort London, og så har jeg fået startet på Porto. Hele billedet ser jo sådan her ud. Det er sådan 4 mini, som jeg sætter sammen til et stort. Jeg har byttet lidt rundt på, hvor de er placeret, men ja. Det er den der, som jeg har syet på. Og London blev færdig. Det store stæng, det er 11 count, og jeg har valgt at sy med 2 tråde som et forsøg. Først så var jeg vild med det, og senere så er jeg så blevet sådan lidt, jeg ved ikke helt, men jeg synes det er fint nok. Så for de lyse farver synes jeg det dækker godt nok, men lige så snart du går over i mørke, det er måske lidt mindre det dækker. Jeg ved ikke. Men jeg er i hvert fald snart færdig med Porto, og så mangler jeg jo Paris. Så jeg ved ikke, hvor mange ting jeg har syet her. Det ved jeg ikke. $800, jeg tror. Så jeg har fået syet en del. Ja. Jeg har også lavet milestones til den, og det har jeg altså ikke brugt, fordi jeg tror bare, jeg gik lidt bananas med at lave milestones på et tidspunkt. Det var sådan, er det nødvendigt? Okay, det er den. Hvad har jeg så lavet på mere? Den er ikke. Snakkede vi om Green Lady sidst? Tror jeg faktisk nok, jeg gjorde. Jeg er ked af, hvis der er nogle ting, jeg har simpelthen mistet den der seddel, jeg sidder og lavet omhyggeligt. Så hvis der er nogle ting, jeg ikke lige får vist jer, så... Den hund ser sådan her ud. Hun har været en rodebutik, og hun er det stadigvæk. Jeg har syet den ud. For det første, så spildte jeg jo cola på det der printede mønster. Så det blev tvært ud. Så var jeg sådan lidt, nu lægger jeg det væk, og så gider jeg ikke det mere. Men så tænker jeg, jeg kan faktisk rigtig godt lide det. Så jeg vil fortsætte med det, og så ser vi, hvordan det går, når jeg kommer til det stykke, der er tvært ud. Så tænkte jeg så, at hvis jeg skulle fortsætte på det, så ville jeg kun sy med 2 tråde. Det var den periode, hvor jeg havde det der med, at det skulle være 2 tråde, selvom det er 11 count, hvor man normalt bruger 3 tråde. Der valgte jeg så 2 tråde. Og det synes jeg så med en hel del. Så bliver jeg sådan lidt, jeg simpelthen bare så gerne have det færdigt. Så jeg tænkte, nu vil jeg sy baggrunden med halve stængkunden, fordi så kan jeg få det hurtigt gjort. Men så for at få det andet til at stå lidt frem, så vil jeg så sy noget af det med 3 tråde. Jamen altså. Den stakkels dame, hun har simpelthen været udsat for letterværk. Men nå, jeg selv lige ind, hvor jeg var sidst. Det er en rød butik. Jeg har fået syet blomsten næsten færdig. En del af bambus, og en del af baggrunden. Og starte på hernede med det, der jeg snakkede om halve sting, og det er simpelthen bare ikke særlig godt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg tror måske nok bare, at jeg fortsætter. Og så til gengæld, alt det, der så kommer hernede, det vil jeg sy med 3 sting, så det bliver mere, træder mere frem. Og så kommer baggrunden, nu skal I så fortsætte, det lyse guld bliver vasket af, når det kommer i vand.
Så kommer baggrunden til at stå som sådan et faded mørkegrå. Jeg tror bare, jeg er nødt til at blive ved. Så ja. Jeg synes, den er fin. Det er bare mig, der har været dum. Eksperimenteret lidt rigeligt. Men det stof her, det er super blødt og lækkert at holde ved. Så det er altså dejligt nok at sy på. Det er bare mig, der synes, der skulle eksperimenteres lidt for meget. Der er også rimelig mange farver inde. 37. Alt i alt, hvis ikke jeg havde dummet mig med alle mulige mærkelige, så kunne jeg blive et rigtig, rigtig fint billede. Det kan godt være, det ender med at blive, det ved jeg ikke endnu. Jeg har tænkt mig at blive ved. Jeg synes temmelig meget på hende. Jeg ved ikke lige, hvor meget, men temmelig meget faktisk. Yes. Så snakkede jeg om nogle nye nogen. Jeg ved ikke helt, om jeg viste jer. Jeg tror nok, jeg viste jer den der lille Summer Bunny, som var et mønster fra Etsy. Det er en ny start, det her så. Det ser sådan der ud. Det var meget cute. Den har jeg fået startet lidt på. Det er ikke, fordi jeg synes så meget på den, men jeg fandt sådan stof, synes jeg, som mindede meget om det i farven. Så jeg tror, det er 14 count. Så der har jeg fået startet. Meget nuttet. Dejlige farver. Det er rigtig sådan sommertøse pastel. Det er dejligt. Ja, så tror jeg også nok, jeg viste jer den der tiger, jeg har fået fra Joyce Sunday. Det ser sådan der ud. Der har jeg fået syet øjet. Det er rimelig stort, det her. Det er jo 14 count, og det er... Det ved jeg ikke. Hvor stort var det? Kan man se det nu større. 44 gange 35. Så det er sådan lidt større. Der har jeg fået syet øjet. Jeg ved, flot. Der er virkelig mange farver i det her, mange detaljer. Så den bliver simpelthen bare flot. Maj måned her har jeg været lidt speciel, fordi jeg har valgt at deltage i noget, der hedder Stitch Mania. Og det er lidt forskelligt, hvordan folk de vælger at gå til det koncept. Nogle de vælger at starte en hel masse nye op. Det vil jeg så ikke. Så jeg valgte at tage ordet Mania, M-A-Y-N-I-A, og så vil jeg finde et projekt for hver bogstav. Så i stedet for at trække 10 tilfældige, så valgte jeg at gå med det. Men fra næste måned, altså 1. juni, der bliver der igen trukket 10, minimum 10. Så ja, her var der så også det her, som jeg snakkede om, jeg havde købt på Etsy også, som et kit, og som blev sendt til mig med posten. Riolis. Det hedder Riolis, det her mærke. Den her hedder Go Left. Der står When nothing goes right, go left. Det var ikke cute. Den har jeg også fået syet på. I sidste måned, i april, fik jeg syet på den. Jeg syr den på det, der fulgte med. Hvad er det? Hvad fulgte med? 14 count. 14 count hvid Zweigart Aida. Aida. Det har jeg fået syet. Jeg har fået syet på bilen. Det garn her, det er lidt anderledes end normalt, fordi normalt, når du får noget broderistof eller garn, så er det, der er 6 tråde ligesom i et nøgle. Eller hver tråd består ligesom af 6 tråde. Det her, det gør jeg ikke. Det består af 1. Så for at sy på det, så skal du sy med 2 tråde, så man tager ligesom et langt stykke ud og folder, eller tager 2 stykker ud, kan man også. Det er lidt tykkere. Det er ikke bomuld, det er uld og akryl, tror jeg. Så det er sådan en helt anden at sy. Det bliver meget mere sådan fyldigt, jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan godt tage det på. Det bliver meget mere fyldigt. Og det kan også godt svinge i sådan i
i udtrykket. Nogle steder, fordi det er uld, så nogle steder så er det måske en lille smule mere tykt i det end andre steder, så det giver faktisk et meget varieret udtryk. Kan jeg faktisk rigtig godt lide. Der er aldrig syg med os. Der er ikke noget problem i det. Okay. Jeg er simpelthen bare lige nødt til at vise jer en ting. Det glemte jeg lige i den første oprindelige video, jeg lavede. At jeg startede på et nyt et. Og det var det, som gjorde, at det endte med, at jeg kun havde 4 dage til hver. Fordi det her, det kan jeg se al min kærlighed på. Den her. Jeg ved godt, det er sådan lidt barnligt motiv måske, men jeg må indrømme, så nuttet. Og stoffet var helt vildt lækkert at sidde med. Så det har jeg faktisk syet i hånden meget af det. Ja, jeg var lige nødt til at vende kameraet om. Her kan I se toppen af hovedet, jeg har syet, og jordbæret. Og så bevægede jeg mig ned, og så syede jeg øjet her. Så jeg havde et par dage med sådan temmelig meget stress, og så blev det simpelthen bare lidt det, jeg valgte at ty til. Så det har jeg siddet temmelig meget på. Men det er sådan lidt stort et, men altså, det er virkelig, virkelig dejligt at sy på. Der er, ja, simpelthen bare, det er bare nemt på en eller anden måde. Og det er hyggeligt at sætte med, og den er jo lidt nuttet, ikke? Så der kommer lige et par killinger mere, og så er det ikke 3 killinger der i alt, tror jeg. Og så de der jordbær der. Ja, det var bare lige det. Jeg synes temmelig meget på den faktisk. Ja, her kommer jeg også til at spille cola. Så det kører bare skide godt for mig med det cola der. Heldigvis var det kun herude i kanten, og det er ikke værre, end at jeg stadigvæk godt kan se tallene. Nogenlunde i hvert fald. Der er 32 farver på den her. Så. Og det er 11 count, så det er et dejligt store sting. Meget nemme sting, meget nemme at se. Så. Yes, det var lige det. Så tror jeg, vi kommer til, at jeg skal vise jer, hvad jeg har syet, eller hvad jeg har syet på her i maj, og syr på i maj. Altså i maj, der har jeg syet på Freddy. Det var min M-mania. M-Mercury. Så var det A, det var Bedelia Bunny, fordi designer hed Artie Housewife. Y, det var min Frida, det viste før, fordi der er yellow farve i. Og N, ja, N, det var New York. Den kan jeg lige vise. Det er faktisk, når jeg syr på de her dage. Jeg har valgt at give dem 4 dage hver. Til at starte med var det egentlig 5. Men så skete der det, at jeg blev meget forelsket i et bestemt broderi, som jeg bare blev ved med at sy på. Så løb det inde. Så de er nede på, de får hver 5. Så jeg tror, jeg har 2 dage mere på det her. Jeg kan lige vise, hvordan det ser ud. New York. Statue of Liberty. 38 x 16 cm. Det er også 14 count, så jeg syr med 2 tråde. Der har jeg syet. Jeg har syet hjørnet, og så er jeg ved den her. Gå væk. Det er langt. Og så er jeg ved den her bygning her. Og jeg syet hernede også. Jeg kan virkelig godt lide at se bygninger. Der er et eller andet. Jeg tror det er fordi det er sådan meget ordentligt. Og ja. Så jeg satser på at jeg når at få bygningen færdig i hvert fald. Nu har jeg jo, altså jeg har 2 projekter tilbage, så det er 8 dage. Og der er 31 dage i maj. Altså jeg har et dag i morgen til at sy på det her, og så skal jeg skifte over. Ja. Der er, hvor mange farver er der? 26 farver. Ja, bedre se ham bagpå, hvad jeg syede. Ja, jeg har lige fået syet en lille smule ind i frihedsgudinden der. Ja, det er den. Et tussegammelt broderi det her. Jeg har virkelig haft det længe. Men det passede bare lige til det der N. Så var der så I. Og der valgte jeg det, der hed I am the colors. Det har jeg måske ikke taget med over. De der væk.
Jeg tror nok, jeg viste det sidst. Jeg ved ikke, om jeg har syet på det sidst. Jeg har så ikke rørt det her i maj nu, men det kommer jeg så til. Det her er syet på... Det ved jeg ikke. Okay. Lige før jeg tænker, det er 16 count. Sådan en off-white Aida. Nu sidder der så lige en sommerfugl. Den kan vi godt lige pille af. Så er det en sommerfugl. Sådan en needle-minder. Ja, det er virkelig ikke meget at syde. Det er under 100 sting. Men det er midten af hendes kjole, jeg startede på. Det er bare så vi har et, her var jeg sidste gang billede. Ja, og nu er solen kommet igen. Viste jeg overhovedet, hvordan det så ud? Men altså, det går da helt galt for mig. Også glemt min tablet. Nå. Jeg sætter lige et billede ind her. Hvordan I Am The Colors ser ud. Og det er så det her, jeg har fået syet. Og det er midten af hendes kjole. Så jeg tænker mig at arbejde fra kjolen og opad. Og så prøve at se, om jeg kan få noget af hendes hår. Ja, jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg kunne komme op mod hendes hår. Og så simpelthen arbejde på det øverste stykke. Det når jeg selvfølgelig ikke have i maj, men... Og så derfra så simpelthen arbejde med nedad. Ja, vi må se. Det var I Am The Colors. Putter lige magneten med også. Jeg synes, det er et rigtig fint projekt. Jeg kan godt lide farverne. Der er ikke særlig mange farver, men det er meget sådan lækre forårsfarver. Ja, jeg er virkelig organiseret. Nå, det var ja, den sidste der, det skulle så, havde jeg så egentlig valgt, skulle være Bedelia Bunny igen. Men jeg har givet mig selv lov til, og hvis det er sådan, jeg synes, at hun stadigvæk er irriterende, så har jeg givet mig selv lov til at sige, jeg giver hende ikke 4 dage, jeg giver Freddy 4 dage i stedet for. Så det ser vi lige, når vi kommer dertil. Men når jeg har syet 2 dage mere på New York, så skal jeg over på I Am The Colors, og så ser vi lige med de sidste 4 dage. Ja. Så det er dem, jeg har arbejdet på. Sidste gang, der snakkede jeg om Hogwarts Express. Se billedet der. At det var et, jeg ville gerne have syet. Der har jeg valgt at lave til diamond painting. Jeg er ikke blevet færdig med det, men jeg er kommet godt i gang. Det er sådan et her, hvor jeg skal tælle. Der er ikke noget billede på under. Det er simpelthen blanke tern, og så kigger jeg på min pattern keeper på mønstret og ser, hvor det skal være. Så det er det her. Det er det, jeg har nået indtil nu. Det er fronten af toget, og så starten af, hvor der står, der Hogwarts kommer til at stå Express, og så står der All on Board her. Og så, som I kan måske se, så er det jo ikke højt nok, så jeg har tænkt mig, at jeg har et magen til det her, og så bliver det sat sammen til sidst. Så diamond painting er noget, som jeg faktisk har været væk fra i et langt stykke tid, men stille og roligt en, jeg begyndte at få lyst til at lave igen. Så det sidder jeg egentlig, den her, den har jeg på mit stuebord, så når jeg sidder inde og ser tv, og jeg synes, jeg har brug for noget andet end broderi, så putter jeg lige, det går simpelthen lynende stærkt, fordi jeg har sådan en, hvor man kan putte 10 ned på en gang. Så at putte 1000 sten i på en dag, det er slet ikke urealistisk. Der er mange dage, hvor jeg har været over, uden at jeg føler, at jeg har siddet timevis, så det er dejligt at få noget for hånden. Der kan man sige, at broderi, det er en lidt mere rolig, nej, det andet var roligt, men det er lidt mere sådan en tålmodighedstest.
rigtig en anden måde. Det tager jo noget længere tid, ikke? Så det er egentlig fedt, når man lige sådan hver at sige har lavet noget for hånden. Så, yes. Nå, skal jeg ikke lige vise jer et par nye? Ja. Jeg købte 2 nye på Etsy. Det ene, jeg tror den hedder Dog Walker. Jeg kan lige prøve at putte et billede ind der. Jeg er vild med de der små gnomer. Det er jeg bare. Så den forelsker jeg mig rigtig meget i. Det er bare sådan en lille en. Den bliver ikke særlig stor. Så det er også sådan en af dem, som kommer til at være i min rotation af broderier, når jeg ellers har fået færdiggjort nogle andre ting. Så var der en anden gnome, som jeg også faldt for til min mand, fordi vi er begge to fan af NFL, amerikansk fodbold, og han var, vi er nok begge to mest til Chiefs, Kansas City Chiefs, og der fandt jeg en gnome. Det er cute. Og så man sige, man kan finde hende der designer der, man kan finde gnomer til alle de der hold, så det simpelthen var så fint. Jeg kan skæmme med hår her. Jeg har købt pandehår, og det skal jeg godt med. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan jeg lige skal sætte det, så hvor det var. Hvis jeg nu bare gør sådan her, hvad sker der så? Ja, det blev da helt fantastisk meget bedre. Whatever. Ja. Har jeg vist jer den der ugle, jeg har købt? Har jeg vist jer det helt store billede, jeg også har købt? Det 2 mønstre. Det er jeg ikke sikker på. Ulen er en natugle, som jeg købte på Etsy også. Jeg har ikke startet på den endnu. Som sagt, jeg skal have færdiggjort noget, før jeg putter flere ting ind i min rotation. Siger hun, og har nok alligevel puttet et par ting ind. Ja, men i hvert fald, den er rigtig, rigtig flot. Jeg forelskede mig i den. Det var en YouTuber, som viste den frem, og jeg var bare sådan, wow, den er bare flot. Jeg elsker bare ugler, og i øjeblikket, der er de jo aktive derude, har unger og sådan noget. Så var der mit helt store Abraham Hunter, som jeg købte på CrossStitch Studio. De havde udsalg. Så der valgte jeg simpelthen at... altså, ked af det. Jeg føler, jeg sidder og sveder her. Ja. Så der valgte jeg at købe det, der var halv pris. Og det er kun mønstret. Du får ikke stof for alt det der med. Men det ser sådan her ud. Det som jeg har tænkt mig... Jeg havde tænkt mig at crop det, så det ikke er det hele. Fordi det er voldsomt stort. Altså det bliver langt over 1 meter. Altså 1,5 meter eller sådan noget. Og det hænger af, hvilken størrelse stof du selvfølgelig vælger, eller sting du vælger. Jeg er lidt i tvivl, om jeg tror på, at det er noget, jeg nogensinde vil finde fornøjelse i at brodere. Så jeg overvejer lidt, om jeg skal lave det om til diamond painting. Og stadigvæk gør det lidt mindre, fordi det er voldsomt stort. Så der ser jeg lige, men jeg synes, det er vildt smukt. Så... var der andre, jeg havde købt? Der er muligvis nogle andre, jeg har købt på Etsy, men jeg kan ikke huske det lige nu. Så lad mig vise jer nogle printede broderier, jeg har fået. Jeg nævner ikke, hvor de købte den, så jeg viser jer dem bare lige. Der er den her. Mærket hedder Spring. Jeg tror, det kan fås i mange af de kinesiske butikker. Er det ikke bare fint? Jeg ved ikke, om det er en lille, muligvis en lille mejse. Og så nogle lyserøde valmuer. Det er mega smuk. Den er faktisk også lidt stor. 45 x 45, men det er 11 count, så stenen er større. Så men den er rigtig fin. Så var der sådan en sjov en, jeg fik. Billedet er ikke særlig godt, men vi skal nok lige se, hvad det er. Søheste, er det ikke det? Mor og barn. Nuttet. Jeg faldt for farverne. Jeg synes, det er de her turkise farver. Og, det var så flotte. Hvor stor er den? Jeg tror, det er muligvis 40 x 50.
Og det er også 11 count, det er også 3 tråde, og det er store ting. Så de seneste 2, jeg har lavet unboxing på min engelsksprogede broderikanal, der hedder A Random Stitcher. Det er blandt andet den her. Den er bare flot. Altså, jeg vil med den. Super smuk. 14 count, og det er sådan et Joyce Sunday. Så jeg så mærket af Joyce Sunday. Stort set ikke noget af det der backstitching. Der er en lille smule op omkring næbet, men det er ikke ret meget. Til gengæld så er der 65 farver. 65. Det er vildt. Nej, det er virkelig smuk. Så den sidste, jeg viser, det er den her. Den hedder Colorful Owl. Den her hedder Seaside Lighthouse. Det er også fra Joyce, eller også mærket af Joyce Sunday. Det er 43 x 43 cm. Og der er 60 farver. Den er bare flot. Jeg har et eller andet med de der fyrtårne. Lighthouses og havet. Det var så smukt. De farver af det her, det er helt vildt. Der er ikke så meget backstitching. Der er en lille smule op ved fyrtårnet der. Og sådan lidt random rundt. Ikke noget, jeg synes, der er vildt nødvendigt, men selvfølgelig fyrtårnet er jo. Så ja. Men jeg tror faktisk, at det var det for den her gang. Jeg har broderier og sager liggende ud over det hele. Jeg håber, I har det godt derude, og I nyder det her dejlige sommervejr. For jeg i hvert fald, jeg får gået noget mere, end jeg har gjort før. Så jeg arbejder på at få min vægt lidt nedad. Jeg synes, perioder går det meget godt med det, og i andre perioder går det ikke så godt med det. Jeg kan mærke, at min form bliver bedre. Det er jo godt nok. Og en del af mit sommertøj fra sidste år kan jeg også passe i år. Ikke det hele. En del af det. Noget af det har jeg så krøbet ind i skabet. Ja. Jeg vil have en tår kaffe. Yes. Men er der noget, I vil spørge om, eller et eller andet, så bare fyr løs nede i kommentarfeltet. Ja. Tusind tak, fordi du har kigget med. Jeg håber, du får en fantastisk dag og fantastisk maj, og så ses vi bare lige pludselig i en anden video. Så pas godt på dig selv, og god fornøjelse med broderiet. Hej hej!